Altså det her, det var jo en 30 kW mølle. Det var den første mølle, Vestas lavede. Det blev senere til det, man kaldte det danske koncept. Fordi Vestas og Bonus og Nordtank osv., de lavede stort set møller efter samme opskrift. Og opskriften, det er simpelthen, at vingerne, de hænger ude på et nav herude. Og det nye, det var, at man lavede, glasfiber armerede vinger, som var selvbærende. Man skulle ikke have nogle stivere på og så videre, som man havde dengang. Det var træbjælker, der var i vingerne, ikke? Men den sidder så herude, og så den hastighed, sådan en 30 kW mølle, den løb cirka 70 omdrejninger i minuttet, ikke? Den bliver så gearet op i gearet her, og så kører den hen i en generator, og den er så udstyret med 2 generatorer. Og grunden til, at der er 2 generatorer, det er, at det her, det er asynkrone maskiner. De har en dårlig virkningsgrad, når de kører helt lavt ned på lav belastning. Så hvis nu for eksempel der er vind til at lave 3-4 kW, så vil det være med en meget dårlig virkningsgrad at køre direkte på den store generator. Den er på 30 kW. Så er det lavet, så den kører ind på en lille generator, som er på 5 kW. Og det vil sige, der kører den jo allerede på 2/3 last. Og så lige så snart det kommer over 5, så er styringen lavet sådan, så den kobler den ud, og så kobler den store generator ind. Og så kørte man ellers på 30 kW generatoren, når der var vind nok tid. Og det er sådan set det helt simple danske koncept. Så har der været et eller andet med, hvordan de lå i rækkefølge, og også været forskel på, hvordan man bygger hovedakslen. Men altså, der er jo ingen steder i dag, hvor man sætter den her direkte på et gear. Den læst her, som så er den næste, de får møllen gennembearbejdet på lidt anden måde. Selvfølgelig også på grund af, at man har et haveri, hvor man har en gear, der knækker en tand af. Og så når gearet, den tand kommer i klemme i gearet, så eksploderer hele gearet. Og når man så har sin rotor hængende i gearet, så går det katastrofalt galt. Så derfor så introducerer Vestas den her hovedaksel, fordi så både aflaster man gearet. Du aflaster jo fuldstændig gearet. Det er jo kun torsionskræfterne, gearet skal overstå. Der er ikke længere noget med nogle veksellaster i aksiel. Og så er det, man så også flytter bremsesystemet om på langsomgående aksel. Og det kører man så videre med, indtil møllerne de cirka når 1.500 kW. De har ændret sig noget, men altså hovedsystemet er det samme. Så er der så kommet den nye udvikling med, med direct drive, ikke? Hvor man ikke har noget gear, men kører med en mangepolet generator. Det er et princip, som Siemens introduceret her i Danmark.